Luk det kort. Som altid. Mikado. Tugten. Men de glider ind i guld. Flødeskive. Jeg fik åmanden. Her er 60 stjerner. Nu er 12 60 stjerner. Og en guld. Det er vigtigt for mig. Meget vigtigt. Anden sidste pakke. Giv mig lok derude. Lort. Det er sådan noget, det mest lort, jeg nogensinde har set i en pakke. Sidste pakke. Tre stjerner. 2 stjerner. Søvn støvler. Det er godt. De skal direkte ind i min pakke. Prøv at. Okay. Mit sjældne guldkort. Nå. Det er nu skal jeg bare sætte alle mine mato ind. Rulle. Mat. Vi ses, og vi ses måske en anden gang, hvor min far køber stort ind.